og velkommen til Milestone. Jeg hedder Heidi, og i dag vil jeg vise jer, hvordan man kan lave en dekoration i vores tea light stager. Og nu er det jo snart mors dag, så vi har valgt at sætte fokus på at lave dem, så de bliver lidt røde og fine til mor. Vi starter med at putte noget sand i bunden. Og nu sidder den her jo fast, så man skal lige holde den lidt på skrå og hælde sandet i. Sådan. Samme gør vi med den store. Lidt på skrå og sandet i. Så har jeg en guirlande her, som vi vil have ned og lægge i bunden. Og den er sådan lige lidt for lang. Så I vælger at klippe den over en enkelt gang. Sådan. Så putter vi den ene del i den lille, og den anden del i den store. Så er de lagt ned i. Så pynter vi af med et fyrfadslys. Sådan der. Og til sidst sætter vi et lille hjerte på. Der har vi hjerter ligesom dem her. Klipper et stykke tråd af. Rører det på midten. Stikker det igennem hjertet. Sådan. Klipper den lidt opad. Og så laver vi en lille lykke. Begge to. Hænger den på og klemmer til. Hvis man ønsker at give den som gave og pakke den ind i cellofan, så har vi selvfølgelig også nogle rigtig søde kort, man kan vælge at sætte ved. Alt det, der er brugt i dekorationerne, kan du selvfølgelig købe på www.milestone.dk. God fornøjelse!